Stena Recycling har jo som erklæret strategi at sikre en højere genanvendelse af ressourcer, og den investering, som vi åbner i dag her i Grenaa, jamen det er jo et rigtig godt eksempel på, at vi nu tager genanvendelse inden for jern og metaller til et helt nyt niveau. Vi har jo i mange år modtaget jern og metal og affaldsfraktioner fra kommuner, såvel som private. Det har vi sådan set også skabt en høj genanvendelse omkring. Det anlæg, vi åbner i dag, det sikrer, at den sidste fine del af vores ikke-metalliske produkter bliver genanvendt endnu mere. Altså at vi kan tage endnu flere ressourcer ud af det. Så man kan sige, at vi går fra, at vi altid har haft en vis affaldsfraktion, til at den affaldsfraktion nu bliver så lille, og stort set alt bliver genanvendt. Og det er jo selvfølgelig super tilfredsstillende. Det er altid interessant for en kommune at få en erhvervsmæssig investering af en størrelse som den her. Og når det så er en markant virksomhed som Stena Recycling, det synes vi jo er interessant, at de investerer i området og dermed binder sig tættere til området. Det er vigtigt for alle kommuner, at der er arbejdspladser, og derfor er det også vigtigt for Norddjurs Kommune. Og vores første kernekompetence, det er jo at lave pumper, der kan flytte noget vand. Men næst efter det, så er det, at vi skal være specialister i netop at arbejde med metal, fordi der indgår jo metal i enhver pumpe, vi producerer. Så hvordan man skiller sig af med de restprodukter, vi har, det er absolut ikke uvæsentligt, og derfor er det enormt vigtigt, at vi allierer os med nogle partnere, der forstår og hjælper os på vej, og gør det, så vi gør det på den bedst tænkelige måde. Det højner vores genanvendelse af vores shredder-formateriale eller blandet metalskrot, så vi i stedet for at have deponi fra det, på sigt kan have ting, der går til bedre udnyttelse i værdikæden. Stena Recycling investerer jo i Nordeuropa voldsomt i øjeblikket på nye genanvendelsesteknologier inden for mange forskellige waste streams. Denne her, vi åbner i Danmark i dag, er jo en blandt flere, både vi vil lave i Danmark, men også i de andre nordiske og nordeuropæiske lande. Så om vi taler jern og metaller, som vi taler meget om i dag, eller vi taler om papir, plastik eller farligt affald, så investerer vi i øjeblikket massivt i at få skabt en højere genanvendelse, fordi vi kan se, at der er et behov, både fra de forskellige samfund og for klimaet selvfølgelig, men der er også et marked for det, og det er klart, det vil vi jo gerne være en del af.